dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Herr London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. Ja, sådan lød ordene dengang for 75 år siden, da vores bedsteforældre eller oldeforældre lige pludselig fandt ud af, at Danmark atter var frit. Det er 75 år siden, i går aftes, der var det 4. maj, var det 75 år siden, og pludselig mens danskerne sad ulovligt, illegalt og lyttede på BBC London, eller BBC som det hed dengang, så lige pludselig midt i, at Sørensen han sad og læste dagens nyheder op, de aktioner, der havde været, sabotageaktioner, hvad der ellers var sket, så lige pludselig blev han afbrudt kl. 20.36. Han havde været i gang i 5-6 minutter, så var der en, der kom ind og forstyrrede ham og sagde, tyskerne har overgivet sig, sig det, og så lød der et bandeord, fordi det var så ekstremt kraftigt, så han fyrede den bare af ham, der gik ind og forstyrrede udsendelsen. Og så lød det sådan her, at Montgomery havde oplyst, at tyskerne havde overgivet sig i Holland, Nordvest-Tyskland, og så lød det der, og Danmark. Og så gentog han det hele, og Danmark. Og straks så brød der jo jubel ud, for hele Danmark var jo dødtrætte af den her enorme, hvad skal man sige, undertrykkelse, det var at være besat af Tyskland. Og de forud, som du måske har set i forskellige filmer og serier, og rev mørklægningsgardiner ned, og straks så fandt man stearinlys frem, når man havde fjernet de her, mørklægningsgardiner. Man skulle, der var jo spærretid, man måtte ikke gå ud inden for en bestemt tidsrum om aftenen til næste morgen tidligt. Der måtte man ikke bevæge sig udenfor, og der måtte ikke være lys, så man havde skulle blænde alle vinduer af, fordi så hvis de engelske flyver kom flyvende, så kunne de måske ikke se eller ikke opdage, at der var en by. Det kunne de nok alligevel, men man gjorde alt, hvad man kunne for at undgå, at de skulle opdage det. Nu skulle lyset frem i vinduerne, man hævde mørklægningsgardiner ned, og man satte stearinlys i vinduet. Jeg kan huske fra min egen barndom, at mine forældre altid gjorde det. Og jeg ved ikke, om det var, fordi de havde haft nogle oplevelser i deres barndomshjem med tyskerne. Jeg ved, at min farfar her på egnen lige pludselig oplevede, at tyskerne kom ind på gården en dag og troede ham til, at han skulle udlevere dyr, de kunne slagte, så de kunne få mad. Og han endte med simpelthen at spille dum og sige, jeg forstår ikke tysk. Og så stak ham og konen og børnene af over på en gård i nærheden, og så kom de kun hjem, når de skulle malke, for det var for farligt, når tyskerne hele tiden kom rendende og plagede efter mad. Det ville de ikke risikere. Han blev sigtet på med en maskinpistol og det hele. Så det er klart, det var en stor lettelse, når lige pludselig man kunne sige, nu ved Danmark er der frit. Og jeg sidder og tænker på, at måske føler vi også lige i øjeblikket, at vi er lidt trætte af at være undertrykt af corona. Nu går vi snart på stor bededagsferie, og måske har du ikke noget yderligere behov for ferie, men lige om lidt går vi på stor bededagsferie ifølge helligdagstraditionen i Danmark. Og jeg tror, at vi alle sammen går og venter på i dagene op til stor bededagsferien, at Mette Frederiksen snart skal komme og meddele, at nu lukker alting op igen. Det kan vi ikke vide noget om endnu. Vi kan håbe på det. Men én ting kan vi gøre. Vi kan sætte os ned, og vi kan bede Gud om, at han må gribe ind i den her situation. Det tror jeg også, man gjorde under krigen. Bad og bad og bad om, at tingene måtte ændre sig. Og Danmark har brug for i de her måneder at begynde at tro på en Gud, der griber ind. Så jeg vil egentlig opfordre til, at vi sætter os ned i vores tanker og måske sender en lille ønsketænkning op til Gud. Det er også at bede og sige, Gud, lad nu det her ændre sig snart, så vi kan komme tilbage til normaliserede forhold. Jeg tror, Gud hører på alt, hvad vi beder om, og jeg tror også, vi kan bede om, at vi må komme tilbage til normale forhold. Lad os tro på, at vi kommer tilbage til det, vi holder af. Det kan godt være, at tingene ændrer sig snart, men det kan også være, at hverdagen ikke bliver helt, som vi har været vant til. Men hellere en omstilling, en midlertidig omstilling, for så senere noget i den frihed, vi længes efter, end ingenting. Så lad os bede Gud om, at han må ændre situationen i Danmark og i den hele store verden. Og så lad os glæde os over, at for 75 år siden, så var vores bedsteforældre eller oldeforældre udsat for, at lige pludselig så oplevede de friheden på ny.
og de kunne begynde at bygge samfundet op på ny. Og det skal vi snart til. Så i formiddag, så skal det være min tanke. Det er 75 år siden, at Danmark blev befriet i går aftes, 4. maj. I dag er det 5. maj, og friheden var statueret. Det er også 75 år siden, at mennesker måske i bøn havde bedt for en situation og fik lov til at opleve bønnesvar. Og det synes jeg, vi skal gøre nu. Jesus, tak fordi, at vi kan lægge den her coronakrise endnu en gang over din hånd. Der er lyttet mange suk, og der skal lyde et igen den her dag, hvor vi også måske kan drage paralleller til andres opståede pludselige frihed. Her giv os tilbage. Giv os glæden ved tilværelsen tilbage. Og giv os en erfaring med, at du er med på trods af, at samfundet står i store udfordringer. Mange af os står truet af arbejdsløshed og andre ting. Jeg beder dig om, du må give glæden tilbage ude hjemme i vores egen tro på fremtiden, at den må vokse frem, og du må give os kræfter til at træde ind i en ny tilværelse på en anden måde, som er anderledes end før vi gik hjem en gang i marts måned. Velsign alle elever, alle vi lærer, alle de hjem, som lige nu står med udfordringer. Guds velsignelse. Amen. Og så mens vi er lige sådan i 75-året for Danmarks befrielse, så har jeg lyst til at synge en sang, som de engelske soldater sang. Og den hed We Will Meet Again. Måske du kender sangen, eller I måske kunne tage den op i en engelsk team. We Will Meet Again. Jeg ved ikke hvornår, jeg ved ikke hvor, men jeg ved, at vi vil møde en dag, en solskinsdag, synger den engelske sanger. Og den har jeg lyst til, og ønsker dig god stor bededagsferie med. Og så håber jeg, at vi snart ses igen. Ha' det godt. Hej. We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that we know, tell them we won't be long. They'll be happy to know that you saw us go. We were singing the song. We'll meet again. Vi ses snart. Hej.